Apropos versus Noob Parkour. Noob, hop, hop, rulle, fald. Pro, hop, hop, rulle, fald. Noob, hop, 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 rulle, fald. Pro, hop, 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 rulle, fald. Noob, tag cykel, hop, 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 værmølle. Pro, tag cykel, hop, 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 værmølle. Noob, hop, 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 ned på cykel og kør ind i hæk. Pro, hop, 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 ned på cykel og ind i hæk. Nu, løb ind i hæk. Pro, løb ind i hæk. Nu skal vi hoppe igennem hækken. For helvede, du. Næste dag. Bebop kommer. Joke! P.S. Bebop, det er... Er det græsmugmaskine? Ja. Vi kan lige vise dem. Bebop, kom her! Bebop! Kom her, Bebop! Det der, det er Bebop. Fra klip! William, det der, det er den forkerte igen. Kom videre! Klip. Kom videre! Kom videre! Klip. Kom videre! Husk at like og subscribe. Mange tak.